sagt, sammenlignet det med maraton på 50 km, så man skal virkelig bygge den stærke stamina. Man kan godt blive lidt mere i musikken, så man vil gerne bare flyve sted. Og så skriver jeg til mig selv, not too crazy tempo, hold back. Det er de der steder, hvor danserne de mangler hjælp, og det er jo specielt ved min opgave. Vi hjælper hinanden, vi fylder hinanden, og så kreerer vi den der store billede sammen. Musikken, den fortæller faktisk meget tydeligt, hvad det handler om. Udfordrende drøm, grande balanese, grande fantasi. Vi arbejder sammen, de lytter til min frasering. Jeg kigger gennem den fjernsyn, hvordan de bevæger sig.